Давай. На нашем. Thank you.
fremme, der står en sort kage midt i det hele. Ja. Det var den der. Det er bare på første udgave, men vi tager fandme røret. Den kirke skal vi nu. Det er ikke løbet, som du gør. Ja. Og kig til venstre. Ja, der er den, der ligger faktisk på midten. Hotel Julia til jorden. Han hører dig, Hotel Julia. Vi er hjemme om 10 minutter.
Der er ingen vand. Det er den, vi er inde i nu. Lige et klip, to klip. Ja, jeg er sat nu på 200 meter. Følgetanko for hold. Hold. Hvordan går det? Vi har lige vandt den sidste sektor, og jeg har marginalt støttet hjem, og selv vi har den enkelt hopser hjemme. Dejligt. Vandestjek. Rammesæler. Rammesæler. Ingen løsdele. Ingen løsdele. Ja. Používaní 3.6. A Delta X-ray rozhodnout.